Smeker og lige har gået ud af patruljen. Jeg vil blive forstået. Jo, det er bare sådan, at man er bare. Og i din nu, vi sad der. Ja, så kan du. Jeg skulle forsøge det. Oh.
hoger of te leren. Hier en hebben. Wat kan je nu dan gebeuren? Thank you.
Mm-hmm.